Ja, så har jeg fået fat i den hovedansvarlige for weekenden her til dommerseminar, Kim Petersen. Tusind tak, fordi du vil tage dig tid. Inden vi kommer til weekenden her, så vil jeg lige tage noget, der måske er lidt mere nærliggende for stort set alle i dansk hockeykreds, og det er jo den bekymrende situation, som vi er i. Kim, I tog udgangspunkt i, at sæsonen skulle starte den 18. september. Da I gjorde det, har I udformet en spilleplan, og I har givet grønt lys nu til, at folk kan gå i gang, og holdene kan gå i gang med at træne og sådan noget. Da den beslutning blev truffet, har man på det tidspunkt også taget nogle tanker omkring at lave udkast til andre spilleplan, hvis sæsonen skulle skubbes, som det lige nu ser faretruende ud til, muligvis godt kunne ske? Altså, der ligger selvfølgelig plan A, B, C, D, E, F, tror jeg, vi nåede til. Vi har mange forskellige planer for start senere i sæsonen. Jeg tror, vi har en, der starter midt i oktober, vi har en, der starter i november, og tror, den ultimative plan starter i starten af januar, hvis det bliver tilfældet. Det er nu ikke vores indtryk, at vi kommer til at skubbe sæsonen. Vi tror stadig på, at vi smider den første puk i Metalligaen den 18. september. Det er klart, at som resten af samfundet, så er vi selvfølgelig også bekymret over de stigende smittetal, der er blevet rapporteret her den sidste uge. Thomas og jeg har været i næsten daglig kontakt med DIF hen over sommeren i det her arbejde med at udvikle de her protokoller, så vi kunne starte og så videre. Vi har egentlig haft gode, positive feedback fra DIF omkring troen på en start den 18. september, og det planlægger vi videre efter. Det er sådan, at de starter med forhandlinger i næste uge, DIF på sportens vegne med Kulturministeriet. Og så venter alle selvfølgelig på de forhandlinger, der er mellem sundhedsministeren, justitsministeren, formodentlig statsministeren og de politiske partier omkring åbningen af fase 4. Og så bliver vi forhåbentlig lidt klogere. Som man kan se, så er vi selvfølgelig bekymret på sportens vegne, ikke kun ishockey, også håndbold og også rigtig mange andre sportsbaner, for at hvis vi har en begrænsning, der hedder 500 tilskuere eller 500 i hallen, og det er jo ikke 500 tilskuere, det skulle jo reelt set måske være 380, 400 tilskuere, jamen så bliver det svært for vores sport at overleve som sport. Og derfor har vi gjort alt, hvad vi kunne i forhold til at lave protokoller for de 9 metalligahaller, således at vi mener, at vi kan afvikle vores sport på en sikker, på en sikker måde. Er jeres udgang så på de her mere end 500, går I mere efter at snakke halv kapacitet i en hal, for der er jo stor forskel for halv til halv, hvad der er bedst for holdene? Det er helt klart det, vi går efter. Vi går efter ikke et fikst tal, fordi det giver ikke rigtig nogen mening at sige, at der må være 500 i Bitcoin Arena i Rungsted, og der må være 500 i Bentax Ice Arena i Aalborg. Det er jo to helt forskellige faciliteter. Vores planer og det, vi går efter, det er en facilitetsbestemt udnyttelseskapacitet på x antal procent. Vi er jo ikke så nive at tro, at vi får lov til at starte for 100%, selvom vi selvfølgelig helst vil det. Vi vil allerhelst have et billede, ligesom at agere i, og så vi ikke har den her usikkerhed. Hvad må vi, hvad må vi ikke? Og når vi har det billede, så sætter vi os sammen igen, og vi sætter os sammen med DIF, og så kommer vi med nogle planer, som gør, at vi forhåbentlig kan få lov til at starte Metalligaen den 18. september med mere end 500 tilskuere på lægterne. Så lad os håbe og krydse fingre og alt det her, at det lykkes. Hvis nu, at I kommer i gang, og det desværre sker det, at der er et hold, to hold, der lige pludselig melder ud, at der begynder at være spillere, der tester positivt. Hvad er planen? Hvad bliver protokollen for sådan noget? Den endelige protokol er ikke lavet færdig. Det er en protokol, som vi kommer til at lave i samarbejde med DIF. Vi arbejder selvfølgelig med det hele tiden, men man kan sige, at myndighedernes anbefalinger, de er ret flydende også, og de skifter lidt. Det vi kan sige, det er, at vi kommer til at følge de anbefalinger for sundhedsmyndighederne. Og hvis vi får spillere, der bliver testet positiv, så vil der ligge en protokol for det, inden vi går i gang. Om det så bliver den 18. eller det bliver senere. Der ligger en fast protokol, som kommer til at være aftalt mellem DU og de 9 metalligaklubber.
kunne man forestille sig, at nu er I godt klar over, at det bliver jo ikke slået så stort op som i NHL med en boble og alt det her, men kunne man forestille sig, at man kommer til at efterligne det lidt med hensyn til hyppige test af spillerne? Altså man kan sige, at de protokoller, vi har lavet i forbindelse med, at Metalliga-spillerne er gået på is til træning, jamen de foreskriver ikke obligatoriske tests. De laver vel det, man kan kalde en miniboble i halen for Metalliga-holdet. Der er nogle regler for, at hvem der må være i omklædningsrummet, og hvordan man skal agere i omklædningsrummet, og så videre og så videre, på isen, på bænken. Alt sammen udarbejdet i samarbejde med Danmarks Idrætsforbund og deres coronagruppe, og dermed med godkendelse fra sundhedsmyndigheden. Vi arbejder selvfølgelig videre, det gør vi. Det kommer til at ligge på plads, inden vi starter træningskampen her. Men PT er der ikke nogen godkendt procedure for, hvad der sker, hvis vi får en smitte. Så vil jeg sige, at indtil vi ligesom laver den, så er det jo, så følger man myndighedernes anbefalinger. Den går på, at hvis man har en smittet i truppen, eller på kontoret, eller i sin nære omgangskreds, jamen så skal man teste dem, der har været tæt på vedkommende, og indtil testen foreligger, og ja, så vidt jeg husker, så skal man have to tests i løbet af 4 dage, som er negativ, jamen så skal man selv isolere sig. Det var noget af alt,